enhver kamp har sine helte. Når disse års Danmarks historie engang skal skrives, så vil heltene fra fængslerne træde frem. Bag dystre grå fængselsmure, bag små jerngitrede vinduer, gik den danske front ukuelige soldater. Mange døde, og mange blev mærket for livstid. Men alle kæmpede de med overmenneskelig moralsk og fysisk styrke mod besættelsesmagtens brutale vold.